Jeg hedder Hanna Skop, og jeg er født i marts 32. Jeg er ikke født i Danmark, men i en by, der hedder Darmstadt, og som ligger en halv times kørsel syd for Frankfurt am Main. Vi kommer til København i midten af november 1939. I 1943 er jeg 11 år gammel, og dengang var jeg en lidt spinkel pige og lidt skæve tænder, og begynder også i løbet af 43 at lade nogle flætninger gro. Begge mine forældre kommer fra religiøse familier. Så i september måned, der foretager min far sådan en åndelig forberedelse til højhelligdagene. Han går sådan rundt og synger de melodier, der hører til liturgien til højhelligdagene, og jeg bliver sat til at læse de bønner, der skal til. Men så bliver det jo pludselig afbrudt. En dag, jeg kommer hjem fra skole, hører jeg mine forældre, der gennem lukkede døre diskuterer. Og vi vidste, at når der var lukkede døre, så var der et eller andet på tapetet. Og da de så er færdige bag den her lukkede dør, så går min mor. Og et stykke tid efter kommer hun tilbage, og så siger hun til mig, pak din skoletaske, du skal have et ekstra sæt undertøj og et par strømper, og så skal du være hos Tove. Til min far får hun så sådan en sidebemærkning sagt, at moren ville gerne huse Hanna. Det var lidt svært med faren, men ham fik jeg overtalt. Og det var jo sådan lidt underlig følelse at gå derover med, men jeg gjorde, som der blev sagt. Tove var min legekammerat, og Tove boede 2 numre fra os, og de stillede en ekstra seng op i deres soveværelse, så der sov far og mor og Tove og jeg. Men så går der nogle dage, og Tove går i skole, og en dag kommer hun hjem og siger, at de øvrige legekammerater i nabogården har spurgt efter mig. Og Toves mor siger så til mig, at du må endelig kigge ud af vinduet, for det kan være farligt. De vil gerne vide, hvor du er henne. Og det ramte mig virkelig i hjertekuglen, for selvfølgelig havde jeg kigget, for jeg var jo nysgerrig, jeg skulle da lige se, hvad det var, de lavede. Men altså, der fik jeg virkelig dårlig samvittighed, fordi så vidste jeg jo, at jeg havde bragt deres liv i fare. Mens jeg var hos Tove, vidste jeg ikke noget om noget som helst. Jeg vidste heller ikke, at jeg skulle til Sverige. Jeg kan huske, at jeg engang hørte en udsendelse i radioen, hvor de refererede, at så og så mange var flygtet til Sverige. Og så siger jeg til Toves mor, det var egentlig fejl det her, at man flygter til Sverige. Og det blev ikke kommenteret, men jeg havde ingen anelse om noget som helst. Og så en gang kommer jeg til at overhøre en samtale, hvor Toves forældre snakker indbyrdes, og hvor jeg så sådan kan høre irritationen og angsten. Og jeg forstår, at jeg er et problem for den. Men så en skøn dag kommer der så en dame op, og til mig siger hun, i morgen ved den tid skal du gøre dig klar, for så bliver du hentet. Og jeg tænkte sådan ved mig selv, klar til hvad? Jeg havde jo kun det til et undertøj, og ikke andet. Men selvfølgelig var jeg parat til at tage afsted, da der kommer en anden dame op. Hun kigger så på mig, og så siger hun, jeg havde sådan en lille strikket angora-hue. Så siger hun til mig, sæt flætningerne op under huen. Og det gør jeg så. Og så siger hun, det er endnu værre. Og så siger hun til mig, vi kører en taxa nu. Og når du ser nogle tyske soldater, så skal du dukke dig. Og så kørte vi længe, synes jeg. Og ankom til Hedehusene. I Hedehusene mødes jeg så med min lillebror.
Og i Hedehusene bliver vi modtaget af en lærerfamilie, som er os fuldkommen ukendt. Og der får vi så at vide, at vi skal blive, til vi bliver hentet. Hos lærerne i Hedehusene har jeg også været en uges tid. Og heller ikke på det tidspunkt havde vi nogen anelse om, hvad den her venten gik ud på. Altså vi var godt klar over, at vi flygtede for besættelsesmagten, men hvor vi skulle hen, og det havde vi ingen anelse om. En skøn dag kommer der igen en person, også ukendt person, som siger til os, at vi vil blive hentet den næste dag, og at vi skal køre med tog. Hun siger også til os, at det er muligt, at I vil se jeres mor eller jeres bror i toget, men hvis I gør det, så må I ikke give jer til kende. Og vi bliver så hentet den næste dag, og bliver sat på toget sammen med damen. Og så kører vi ellers i et tog, der er stopfyldt med tyske soldater, og bliver kørt til Holbæk. Da vi kommer til havnen, der ser vi så min storebror og min mor. Det bliver ikke noget stormende gensyn, som man måske ville have gjort i en hverdagssituation. På en eller anden måde har vi været meget opsat på at holde skansen. Jeg spørger jo mig selv, hvor min far er henne, men jeg spørger ikke. I havnen bliver vi så gemt i en port, og så får vi nogle nye instrukser. Når jeg siger gå, så skal I gå, og I skal skynde jer. Der går en vagt på havnen, og når han har vendt ryggen til, så bliver vi ført over og bliver lagt ned i lasten. Det var sådan en meget kold og stormrig oktobernat. Overfart tog meget lang tid. Eftersom vi først kom der i midten af oktober, så var de kendte flugtruter afsløret, og så vi måtte en anden vej rundt. Vi sejlede, og vi sejlede, og vi sejlede. Det var en meget lang nat. Jeg mener, at vi landede i Høganæs ved 7-tiden. Og på kajen, der står min far, og han har altså stået der 14 dage hver morgen. Gensyn med min far var bevæget, sådan vil jeg sige det.